I denne video vil jeg lave et bevis for sinusrelationerne for spidsvinklede trekanter. Og sinusrelationerne, det drejer sig om, hvis man har forholdet mellem en side og sinus til vinklen, og en anden side og dens vinkel, som ligger overfor. Så er der den her relation. Og vi vil lave et bevis for det, og man skal starte med at indtegne en hjælpelinje. Og man tegner højden på siden C, som vi kalder for HC her. Og så har man så fået lavet to retvinklede trekanter. Og så skal vi prøve at se, hvordan man udtrykker sinus med henholdsvis sinus til vinkel B og sinus til vinkel A. Vi starter med sinus til vinkel A, og det er så den modstående kathete, divideret med hypotenusen. Og hvis vi så ganger igen med B, så får vi, at højden H her kan udtrykkes som B gange sinus til A. Så gør vi det tilsvarende ud fra vinkel B. Vinkel B er den modstående kathete, divideret med hypotenusen. Og hvis vi så ganger med lille a på begge sider, så får vi et andet udtryk for højden, nemlig det er a gange sinus til vinkel B. Så kan vi sætte de to udtryk for HC, det er jo den samme højde, som indgår i de to trekanter, sætte dem lige med hinanden, og så får vi, at b gange sinus til a er lige med a gange sinus til b. Hvor de små bogstaver, det er jo sidelængderne, og de store, det er jo vinkler. Så prøver vi at se her. Hvis vi så lige skal få det omskrevet lidt, så kan vi starte med at dividere igen med sinus A gange sinus B på begge sider. Så kan vi forkorte på begge sider, og så får vi vores udtryk. Her har vi så vist sinusrelationerne, hvor det så er vinklerne A og B, der indgår, og sidelængderne A og lille b. Og hvad så med de, jeg prøver at se en gang. Det som vi har bevist, det er jo den her nede, den midterste. Hvad så med de to andre, dem har vi sådan set ikke vist, men det er jo sådan lidt tilfældigt, at vi har indtegnet vores højde på siden C. Vi kunne lige så godt have gjort det på siden B. Her har vi højden OB her, eller på siden A. Og så kunne vi have lavet præcis det samme argumentation, så kom frem til de to øvrige sinusrelationer. Så det var beviset for sinusrelationerne i en spidsvinklet trekant.